Hvordan løser vi nutidens udfordringer? Menneskeheden står over for så store og så mange udfordringer, at det til tider ligner det rene kaos. Men løsningen på det igangværende kaos, det er det næste udviklingstrin i evolutionen. Et spring i vores bevidsthed, i vores tænkemåde. Vi må tilpasse os, udvikle en ny måde at være bevidst på, når vi skaber. Vi må tænke på en ny tilpasning til evolutionens ubønhørlige krav. Et tankesæt, en bevidsthed, der sikrer menneskets fortsatte eksistens. Der venter en indre forvandling, en forandring, en transformation til mere kloge og oplyste mennesker. En selvopfattelse, en ny følelse af mening, en ny væremåde og adfærd. Enhver må genoverveje, hvad meningen med livet er. Konsekvenserne af menneskets livsførelse kræver, at en ny art opstår for at skabe en bæredygtig balance. En art med et skabende bevidsthedsniveau, der matcher tidens udfordringer. Mennesket er til eksamen, og enten består vi og udvikler en ny samfundsmodel baseret på en ny bevidsthed, eller også så fejler vi og sætter udviklingen tusindvis af år tilbage. Den gode nyhed den er dog, at den nye art allerede er potentielt til stede i hver enkelt af os. Men der er et behov for et indre, frivilligt bevidsthedsarbejde for at fremavle det nye evolutionære trin. Mennesker med et gammelt tankesæt tror, at ens lykke er afhængig af ydre omstændigheder, at have noget bestemt, at gøre noget eller opnå noget uden for sig selv, at ens lykke afhænger af ydre omstændigheder. Men ydre omstændigheder, de kan jo forsvinde, de kan forandres, tiltag kan mislykkes. Stress opstår, når forventningerne ikke indfries. Og frygt skyldes tanker om fortid og fremtid, der fjerner opmærksomheden fra nuet. Verden den er, som den er. Der sker det, der sker. Det er ikke de ydre omstændigheder, der gør en lykkelig. Lykke, det afhænger af væren, en indre oplevelse, fred i sindet, at kunne magte livet, som det nu engang er. Det er, hvad alle de store religioner har forsøgt at lære os, når man ser bag om reglerne, bag om systemerne. Oprindeligt så var regler og systemer til for at vise vejen til indre ro, fred og lykke. Men regler og systemer er med tiden blevet til selve sandheden, sat lidt på spidsen. Fortalt og forkyndt og udbredt med forskellige termer, læresætninger, i metaforer, i lignelser og via fortællinger. Budskaberne er der dog stadig, at materialisme ikke er målet eller lykken, at himmeriget ikke er udenfor eller et andet sted, men inde i det enkelte menneske. At sand, vedvarende lykke opleves i nuet, i nærværet, fri for ego, behov og begær. Og Buddha sagde det for 2.500 år siden med hans 4 ædle sandheder. Vi oplever alle lidelser på den ene eller den anden måde, mentalt, fysisk, følelsesmæssigt og spirituelt. Vi skaber selv lidelsen. Den er en følge af, at vi ønsker os tingene anderledes, end de er. Men det behøver ikke at være på den måde. Vi kan vælge, hvordan vi opfatter verden og livet. Og der findes systematiske metoder til at ændre den måde, vi opfatter og tænker på. Du kan læse mere om løsningerne på udfordringerne i min bog Vejen til skabende ledelse med vismanden, geniet og kunstneren. Her beskriver jeg, hvordan man kan lade livet vise vejen. De 3 rollemodeller repræsenteres ved Gandhi, Einstein og Da Vinci. Bogen den kan downloades gratis ved at tilmelde sig mit nyhedsbrev på bevidstskabelse.nu.